Hej alle sammen, og velkommen til en helt ny Havørred Challenge, hvor vi den her gang skal teste krasse versus neutrale farver. Og den her gang, der er det i sensommeren. Vi har jo lavet den her challenge førhen. Det var bare i vinterhalvåret, og det er en video, I kan se, hvis I trykker lige heroppe. Vi fik ikke så mange fisk, men vi fik til gengæld en rigtig fin en af slagsen. Og det var på krasfarver? Det var på krasfarver, ja. Og det giver jo også rigtig god mening, fordi normalt, når man sådan kigger i Havørred håndbogen, så siger man jo vinter, det kan godt være krasfarver og koldt vand. Når vi kommer over her i sommerhalvåret, så er det mere neutrale farver, og det må jeg også indrømme, det er det, jeg er gået med, altså det meste af tiden. Jeg kan næsten ikke huske, hvornår jeg har valgt en krasfarve at sætte på her om sommeren. Nej, vi snakker lidt omkring den her challenge, som det var noget, vi skulle prøve nu her som periode, men det er også lidt interessant at se, om det overhovedet kan virke, ikke? Ja, man overhovedet kan fange noget på neutral eller på krasfarver. Ja. Og så vil jeg ved med, så sidder der en derhjemme nu her og tænker, kære Søren, kære Anders, det der, det er overhovedet ikke videnskabeligt eller noget som helst. Det er bare for sjov. Det er bare spas. Det er et spas og løg, og vi skal bare se, om vi overhovedet kan fange noget på krasfarver. Ja. Så reglerne i dag, det bliver jo, at vi slår sten, saks, papir lige om lidt. Om hvem der starter med kras og neutral. Og så kommer vi til at skifte hver time. Vi sætter et lille stopur. Hver time, der skifter vi over. Yes. Så det ikke er den bedre fisker, der vinder, men så der er equal chancer. Yes. Derudover så kommer vi til at gå rigtig tæt sammen herude på kysten, så der er ikke noget med, at det er nogen, der kommer først over fisken og så videre. Der skal være nogenlunde fair chancer. Vi skal bare slå sten, saks, papir og finde ud af, hvem der vinder. Sten, saks, papir. Ja, så jeg må vælge først. Jeg tror også, jeg prøver den lidt sjov. Jeg tager krasfarver. Gør du det? Krasfarver til mig, og så om en time, der får du lov. Og det er, når jeg har fanget alle fiskene. Nu får jeg jo lov til at starte med de her krasfarver her. Det bliver rigtig interessant. Så det jeg lige vil starte med, det er lige at gå min map her igennem. Det er de nye mapper, der er kommet fra Savage Gear. Og de er super fede. Der er kommet en wallet og en mappe. Mega mange fede features, og dem har vi også fået ind på shoppen nu her. Og hvis man kunne tænke sig at få fat i dem uden at betale, så skal jeg også lige sige, at vi kommer til at holde nogle giveaways på dem her. Der skal I ind på vores Facebook-side, der hedder justfishing.dk. Så kommer der altså nogle opslag derinde med de her giveaways, og der kommer faktisk rigtig mange giveaways her i den nærmeste fremtid. Så ind på Facebook-siden og tjek det ud. Men hvis vi nu lige skal kigge på, hvilken farver jeg kunne tænke mig her, så det første, der popper op her, det er jo de nye Sørlings, også fra Savage Gear. Og de er kanon spidse, kan jeg lige så godt sige. Mange de kender nok den her knægten, som er her, som vi har fisket en del med. Og den minder lidt om den. Den har dog ikke den samme farve, eller form, rettere sagt. Det er to vidt forskellige blink. Dog har de samme egenskaber med. Det er et roterende blink, som virkelig bare kan stå og rotere på spindstoppet. Så jeg tænker, at nu kommer vi til at fiske over sådan en mellemdybt vand. De kommer i 3 størrelser, en 12 og en 16 og så en 20 gram. Så jeg tænker, at jeg tager mellemtingen, som er en 16 gram. Jamen for at gå all in på de her krasfarver, så tænker jeg altså, at jeg prøver sådan en lille lysrød djævel her. Det er længe siden, jeg fiskede med sådan en her i sommeren her, men hvorfor ikke? Så det bliver mit første valg, det her. Nu fik Søren jo lov til at starte med de krasse farver, hvilket jeg tænker er sådan en rimelig interessant valg. Vi må se, om det virker i hvert fald. Jeg starter så med de neutrale. Jeg er måske lidt kedelig, men altså, jeg har taget en Sand Eel i Sand Eel farven. Altså, det bliver ikke mere klassisk end det her. Og jeg har valgt den, fordi jeg ved, den virker. Det er mit første valg. Nu må vi se, om det virker i hvert fald. Vi skal ud og se, om vi kan fange nogle fisk. Det kribler lidt for at komme i gang, så hvad er det med os? Det spiller. Der er lidt bølger på derude. Der skal nok være en fisk. Yes, så er vi kommet ned til allerførste spot her. Og det eneste, vi mangler, inden vi begynder at tage de første kast, det er egentlig bare at starte vores timer her. Så vi sætter den til 1 time og trykker start. Så går tiden. Om en time, der må vi skifte igen. Du fisker bare, Anders. En time, der starter nu. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men sådan her på det spot, hvor vi starter med at fiske, der er der en lille bitte smule svæv i vandet, og det er sådan semi-grumset. Jeg tror, det bliver bedre længere ude på trods, men det gør altså bare, at jeg tror endnu mere på den her sådan krasfarve Sørling, som jeg starter med. Pladsen, vi fisker på, det er egentlig et ret langt rev, som fortsætter mega langt ud fra, hvor jeg står her, som vi så egentlig kan være ude på. Men vi starter selvfølgelig med at lige fiske indenfra, for at få dækket vandet herinde. Og så er der ellers bare en masse kyststrækning, vi kan hygge os med bagefter længere nedad. Men for nu, der starter vi os lige på revet her, for at få det fisket rigtig godt af. Lige nu der er vi sådan fisket i omkring et kvarter herude på det her rev, som vi befinder os på lige nu. Og der er godt gang i vandet, der er masser af bølger, og det ser egentlig rigtig fint ud. Lidt grumset vand, så alt det her det er med til at gøre havørrederne mere hugvillige, og det ikke er lige så sky derude. Men altså, det er jo opsyn af fiskeri. Vi ved ikke, hvor fiskene de er lige nu, men de er jo i hvert fald ikke ude på revet lige pt, så vi rykker simpelthen videre længere om
omkring den her kyst, og så håber vi bare på, at der står en havre og gemmer sig, eller 2 lidt længere omad. Som vi lige så stille bevæger os længere om på siden her, så kommer vi mere og mere om i læsiden, hvilket både kan være godt og skidt. Der er mindre bølger heromme, hvilket selvfølgelig kan være med til, at havet måske bliver lidt sky, men der er stadigvæk fint med krusninger på her, det er ikke det. Men når vi kommer herom, så kan vi egentlig også se, at vandet det bliver meget mere klart heromme. Og det var faktisk lidt derfor, jeg rigtig gerne vil starte med det pangfarvede gennemløber her, fordi at derom der var vandet noget grumset, så jeg tænkte, at jamen, de skal også kunne se avnen i hvert fald. Herom der er det lidt mere klart. Så nu er jeg spændt på at se, om hvis der er fisk herom, om de så vil tage den her pangfarvede gennemløber. Det, jeg håber. Vi har stadig omkring en halv times fiskeri tilbage, før vi bytter rundt. Det kan godt være, at Anders har fordelen her, det ved jeg ikke, men den skal da have skuddet. Ja, det er sådan. Sådan okay stykke. Jamen, så kan vi prøve... fisk! God fisk! Nej, den er god! Nej, den er god! Hold kæft, den er stor! Et svin, Anders! Jeg kommer. Ej, den kommer ud af det blå, hva'? Hold kæft, den må ikke stå af. Så du den hoppede? Ja. Ja. Jeg har alt på GoPro. Ej, en bamse. Hvor ryster over hele kroppen. Den var fint. Skal jeg ikke få nettet herover? Jo, det bliver svært at lande her, Anders. Det gør. Kæft, den trækker, mand. Ej, jeg ryster. Det var en syg fisk, Anders. Mener det virkelig? Fuck, prøv at se, hvordan den trækker. Det skal siges, det er altså ikke en laks, det der vel. Det er en havørred på kysten. Den er godt. Den sprang fri. Hvad er det? Sådan en 5 kilos fisk. Den er fin. Den må ikke stå af. Please, jeg græder. Kæft, den trækker. Nej. Kom, det sagde bare du. Det var helt udkastet. Helt udkastet. Nej. Fuck, okay, nu er jeg begyndt at blive nervøs. Nej. Jeg tager lige nettet herovre. That's a svin. Okay, måske ikke 5 kilo, Men stor var den. Den er i hvert fald god. Hvor har du den henne? Det er på så langt vi kom ud, bare lige så komme op i alt det her shit her. Den kom, jeg så som om jeg bare mødte en mur. Duk. Ja, tak, mand! Ej, hvor er det god fisk. Sådan en bamse, mand. Nøj, den er fin. Jeg tror, det ikke falder. Prøv at se den. Hvor er det god fisk. Det er sindssygt. Ej, hvor er det vigtigt. Jeg tror endda... Ej, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om den røg ud, men... Jeg tror stadig, den er god. Ja. Hvor er det vigtigt. Hvor er det sindssygt vigtigt, det her, Søren. Der står i hvert fald 1-0. Ej, hvor var det vildt. Den kom bare vitterligt out of nowhere. Kom bare fra klar himmel, som det er nu. Ej, hvor er det vildt. Den her fisk også have sin frihed igen. Ja, den skal videre til åen. Den skal videre til åen og lave en masse... Den er bare klar. Den er bare klar. Det er for sindssygt, det der, Anders. Fuldstændig vanvittigt. Så står det 1-0 til... Jeg tror, hvis det står 1-0 til neutral. Lige ved den tæller for 2, også kun lige ved. Ja, det er tæt på, der holder op. Kæft, en fisk, mand. Sikkert, altså det er bare sådan en oplevelse, man vil huske længe det her. Jeg er virkelig taknemmelig over for at få lov til at opleve det. Jeg tror, der er 5 minutter tilbage, til vi skal skifte. Ja, det tror jeg også. Det er noget af den stil. Så. Jeg skal væk fra det her pangfarv her, mand. For at Simon har jo sagt, at det er tid til, at vi skal skifte. Det gør lidt ondt i hjertet, at du skal skifte væk fra sanddilen her. I sandilfarven, fordi når man får sådan en klassefisk der, så er det det, man har lyst til at fiske med. Men nu er vi ude for at lave videnskabelig test. Overhovedet ikke, men vi hygger os, og det er jo bare for sjovt det her. Så jeg skal skifte over til en særling. Og jeg tænker nu, hvor jeg skal holde den i kredsfarver, umiddelbart altså sådan noget som det her, i en rød-sort variant.
Det røde der, det må da i hvert fald gå ind under græs. Så jeg tænker, det er det, der kommer for enden af forfangen nu. Det er en 20 gram, og vi har faktisk rigtig dybt vand herude. Så det er intet problem at fiske en 20 gram til de her forhold. Så det er det, jeg prøver nu her. Så det må jeg få sat for enden af linjen. Anders han kommer jo over på græsfarverne nu, og det gør jo, at jeg kan komme over på i hvert fald den, som er fanget mest i dag, og det er de neutrale farver. Men i stedet for at hoppe direkte over på sandilden, som Anders fangede på, det vil næsten være for nemt. Fisken er også fanget, kan man sige. Så vil jeg egentlig hoppe over på igen en sørling. Jeg synes, den er mega fed. Igen i 16 gram, men den her gang, så er det altså bare over i en neutral farve. Den er nogenlunde den samme farve som sandilfarven, som Anders han går med. Så jeg håber virkelig også lige, at jeg kunne hapse et ordentligt svin nu her. Det kunne være dejligt. Så det bliver the lure today. Ja, så er der fisk, Anders. Yes. Den er ikke kæmpe, men det er da en fisk. Okay, den er ikke engang halvt så stor som din. Det er faktisk din, den kunne spise den her til morgenmad. Men det er en fisk, og det er på neutral farve. Men ikke verdens største. Men stadig super sjov på den lette salmonøjstang her. Fin lille fisk, og igen på den neutrale. Så 2-0 til neutral. Den får lov at svømme igen. Men altså, det kan godt tyde på, at indtil videre, så er det i hvert fald de neutrale, der kører. En stor fisk på neutral og en lille fisk. 2-0 til neutral. Fisken, som jeg lige fangede, den tog altså sørlingen her. Og det er godt, hvad du sidder og tænker, sørling, hvad er det for noget? Og det er altså den nye avn her fra Savage Gear. Og den er virkelig fræk, og det er ikke engang fordi jeg skal promovere den osv., men det spiller altså. Det er et knivblink eller et rotationsblink, som man kalder det. Og det er simpelthen ved, at den har den her gode, lange, nærmest knivform, ligesom bladet på en kniv. Og det gør altså, at når det er med gennemløb, så kan den virkelig bare rotere ud i al uendelighed. Måden jeg sådan fisker den på, når vi står her nu, det er en 16 gram, hvor vi fisker over rimelig dybt vand. Det er egentlig, at når jeg har kastet ud, så simpelthen lige få kontakt til avnen først. Det er vigtigt ikke bare at kaste ud og så bare lade den synke. Man får kontakt til avnen først, og så lade den synke ned igennem vandsøjlen. Fordi der står den egentlig bare og roterer, indtil du finder den dybde, du gerne vil fiske i, og så sætter du den i gang. Det smarte ved de her rotationsblink her, det er også, at specielt når vi kommer over sådan sidst på sæsonen, eller når vandet det er koldt, så kan man altså begynde at lege med de spinstops her. Og der kan den både fiskes med små spinstop, små aggressive spinstop, ligesom det her, hvor den simpelthen vil have sådan lidt mere sådan nogle slask ud til siden, når man laver spinstopsene. Eller man kan fiske med sådan det, vi kalder for et svævende spinstop, eller hængende spinstop, hvor man simpelthen lige så stille accelererer ned, og så roterer den bare derude. Og det gør egentlig bare, at du har en avn, som kommer, stopper, og så begynder at rotere ud til siden, og det kan være mega giftigt på nogle dage. Så prøv at eksperimentere lidt med hurtig, langsom indspænding. Eksperimentere med spinstopsene, hvad der virker bedst på den pågældende dag. Og så er det altså bare at finde den farve, der nu lige virker, og den vægt, der nu virker. Men i hvert fald kæmpe thumbs up herfra. Den er sgu i orden, den navn. Hvad er det? Jeg tror måske, at det er en tubi, hvis det er fisk, det her. Så noget tyder på, at det var derfor Anders han fik den store havørred på sandilden. Sandilden er en fantastisk imitation af de tubiser her, så det giver mening. Yes! Så var der en fin fisk der. For delen da. Hvad, Anders, er jeg bare en fejr lige nu, eller hvad? Prøv at se, om vi bare kan afkroge den ned i vandet. Upsi. Der røg den. Og igen på den neutrale sørling her. Altså. Det kunne godt være en indikator på, at ja, det neutrale, det spiller altså lige nu. 3-0. En lille update herfra. Nu er vi kommet sådan hen over middag. Ja. Vi har fisket i cirka 2 timer, og det er egentlig tid til at skifte en gang til. Tid til også at få en mad. Ja, tid til at få vores tigermad også. Det er vigtigt, lige for noget energi af i mausen. Det er Men hvis vi kigger lidt på statistikken indtil videre. Ja, det er 3-0 til neutral. Ja. Hvis det godt fortsætter sådan, ikke? Altså, så er det godt tegne sig i mønster. Men altså, okay, det kommer heller ikke som nogen overraskelse. Det er neutralt, vi plejer at gå med, men det kunne jo være. Man ved aldrig. Dagen er unge nu. Der kan nå at ske alt muligt. Altså, vi har fået en god fisk. Ja. Eller du har fået en god fisk. Jeg har fået 2 sardiner. Yes, men det... Altså, vi har vitterligt haft 0 kontakter til græsfarve. Altså, ja, græsfarve er intet mærke. Og mens du har gået med neutral, så har du haft... Hvad har du haft? 2 fisk, og du havde et hug ja. lige her, ikke? Og så fik jeg jo så den der gode fisk også. Så det viser bare, at der må være mere bag, mønster der, ja. bag det der, ikke? Ja.
Men ja, det er status lige nu. Vi skal skifte om, og jeg skal have fat i krasfarver, selvom jeg ikke er meget for det. Ja. Men må ikke vi finder et eller andet rigtig lækkert, der går under krasfarver. Og så hopper du over på neutral. Ja. Har du nogen idé om, hvad du skal bruge? Måske en Sandil. Eller også en Summit i neutral. Det kunne også være, ja. Men noget, der også lige skal siges, det er, at vi har set sindssygt mange Tobiser herinde. Ja. Jeg har fanget en, og altså, næsten hver gang vi trækker ind, der er der altså Tobiser efter. Og de er faktisk på størrelse med sådan 15-19 gram Sandil. Ja. Så det kunne godt også have noget at sige. Men jeg har også fået 2 på sørlingen, så jeg tror bare, det er spørgsmål om tid, før jeg også får en stor en. Men lad os få skiftet om, og så fiske videre. Ja. Nu gik der jo en time mere, og det betyder, at jeg skal skifte over desværre til den pangfarvede. Og nu havde Anders jo den fine fisk på Sandilen, så jeg tænker egentlig også, at jeg vil skifte over til nogle Sandils. Også fordi vi har haft så mange, der fulgte efter derude af små Tobiser. Og ja, selvom der er rigtig mange farver i den neutrale, som kunne være oplagte nu her i sensommeren, så tænker jeg altså, at den lysrøde eelpout farve, det må blive skuddet nu her. Den her, den er 15 gram, og det skal siges, den har vi kranet så mange fisk på i vinterperioden. Der har den altså været virkelig, virkelig giftig. Men ja, jeg tror stadig, det er lidt for varmt, men regler, det er regler, så jeg skal stå over til den her. Anders! Det var med en fisk. Ej, jeg stod og sov, jeg stod lige og kiggede. Ej, det var på den lyserøde. Nej, et hug, mand. Ja, Anders, den er god, den er god. Nej, for delen et hug, mand. Det var altså ikke en dum fisk, det der, Anders. Så de der rusk derude. Ej, det var en rigtig god fisk. Lige nu, der går jeg faktisk med et nyt net herude på kysten. Jeg har lige skiftet det ud. Og det er et net fra Kinetic af, som ikke koster det store overhovedet. Det ligger 200-300 kroner. Og det jeg er så stor fan af det her net, det er, at der er simpelthen indbygget magnet og kabinhage med til det her net. Det er simpelthen med i prisen. Så det er bare at klikke det direkte på den taske, du bruger, eller vest, eller vadejakke. Og så, hvis du lige pludselig fisk på, bum, så er det bare at tage nettet ud, ikke? Og så er det bare klar til at nette din fisk. Nettet her, det er også med gummimasker, som også er med til at beskytte fiskens slimlag, når du først har den i nettet. Også hvis du lige pludselig får en krog fast i nettet, så er det meget nemmere at vikle ud på grund af de her gummimasker her. Så det er faktisk, til prisen, så er det et rigtig, rigtig fint net, som varmt kan anbefales derude. Lige nu, der virker det til, at afstand, det er altså afgørende for, om vi har kontakt eller ej. Jeg går med 15 gram sandil, og på den her strækning med fisker lige nu, jamen der mærker vi altså fiskene helt ude i kastet, så jeg har simpelthen valgt lige at skifte om til en lidt tungere sandil. Den her, det er 19 gram, det er også det Søren han går med lige nu. Og det tror jeg altså kan være med til, at jeg kommer ud til nogle flere fisk, og forhåbentlig nogen, der gider hugge, så det får jeg lige hurtigt skifte om til. Så håber vi, det virker. Men jeg ved, ja, så er der del med fisk. Ej, jeg tror ikke, det er en kæmpe fisk. Og det, Anders, hvis jeg får den her ind, så er det første fisk på lyserød. Eller på kras. Okay, den er ikke stor. Jeg tror, den er den mindste i dag. Men hallo, kan du lige se, hvad den har spist? Pink Tobis, du. Misfarvet Tobis. En misdannet Tobis. Ej, den er flot. Nu gør vi lige fingrene godt våde her. Fin lille øje. Tog den lyserøde den her gang. Så den lyserøde kan åbenbart også et eller andet. Det er bare den høje, der tror, det er vinter. Upsi, der røg den. Jo, så står det 3-1 til den lyserøde. Eller 3-1 til neutral. Ja, til neutral. Til neutral, ja. Det er dejligt at se krasfarve komme ind i kampen. Ja. De har været sådan lidt tilbageholdende, synes jeg. Ja, det er heller ikke de største fisk, jeg fanger i dag. Snitstørrelsen på mine fisk er faktisk ret lille. Fisk! Det er sådan en mindre en. Men det der er en fisk på neutral. Oj. Jamen, efter en lille break og et lille skift, jamen, så kom der hurtigt en fisk til det neutrale her. Jeg satte 19 grams på,
frem for den 15 grams, fordi jeg følte, jeg gerne vil lidt længere ud i kastet. Vi har set, alle de fisk, vi har fået, de har simpelthen hugget langt ud i kastet. Så jeg satte lidt tungere på, så kaste længere, og så kom den her nærmest med det samme. Der står 4-1 til neutral. Og jeg siger, at jeg havde altså bare et kæmpe hug lige før. Det var altså ikke en lille fisk. Og den huggede på den lyserøde, men det tæller ikke som point. Det ved jeg godt, men hold op, en stor fisk. Jeg tror, den var dobbelt så stor som Anders'. Hvis ikke større. Men ja, det sker. Hvor der handles, der spilles. Eller er det udtrykken der? Vores lille ultravidenskabelige challenge her er kommet til en ende. Det har været en fantastisk dag. Mega. Altså, og en næsten stensikker sejr til neutral. 4-1. I fodbold, så er det rimelig stensikker sejr. Men det er lidt noget andet, det her. Det er lidt noget andet end fodbold. Det skal også nævnes, at jeg jo havde en grande fisk, som jeg mistede på den lyserøde ilpout, sandil. Og havde jeg fået den op, så vil jeg sige, så var det ikke en så stensikker sejr. Nej, så havde det godt nok ikke været lige så overbevisende, fordi så har man fået 2 store fisk på neutral og græs. Altså så har det været sådan lidt resultat. Vi har haft uden tvivl flest kontakter på neutral. Og vi har haft rigtig mange hug, som ikke er blinde og så videre på neutral. Så det var lidt det, vi havde regnet med. Intet nyt der, men derfor var det faktisk mega sjovt at prøve. Helt sikkert. Det var da noget anderledes. Fuldstændig, ja. Det bliver ikke sidste gang, vi gør det. Nej, og det er også noget med overbevisende en gang en forrige video, vi lavede i vinters. Altså der var det sådan snæver 2-1 sejr, ikke? Og denne gang, der har vi da alligevel sådan 4 fisk på neutral og flere kontakter. Så lige præcis. Jeg tænker, det viser godt, hvordan det har været i dag derude i fiskevand. Det har været neutral, der var vejen frem. Som altid, så hvis I kunne tænke jer at støtte projektet og hjælpe os til at lave endnu flere fiskevideoer, så har vi linket alt det grej, vi har brugt i dag. Det kunne være den stang, Anders har gået med, det er Custom Coastal stang for savskier, eller salmonøj-stangen, som jeg har gået med. Alt det her samt endegrej, det vil linke nede i beskrivelsen, så I kan hoppe ind på Receptshop, og så vil vi blive mega glade, hvis I foretog jer et lille køb derinde og støttede projektet her. Så kvitterer vi med en masse fiskevideoer til gengæld. Det er det for i dag. Simpelthen. Vi siger tak, fordi I så med.